Men julen er jo også flæskesteg. Det er i den grad flæskesteg. Så vi skal jo have lavet en flæskesteg. Det skal vi. Vi har her købt cirka 2,5 kilo frilandsgris og befriet den for benet. Mm-hmm. Der er jo nogle helt særlige ting, som er meget, meget vigtige, når man spiser flæskesteg. Den vigtigste er jo nok sprødsvær. Ja, der er ikke ret mange, der synes, at det er jul eller rigtig flæskesteg uden sprødsvær. Og det, der er vigtigt, når man vil lave sin flæskesteg med sprød svær, det er, at man sørger for, at slagteren har ridset sværen helt ud. Mm-hmm. Og meget, meget vigtigt, at overdelen, altså huden, er så tør som overhovedet muligt. Ja. Nu har vi fået en frisk frilandsgris her. Hvis man køber et stykke vakuumpakket gris, ja, så kan man faktisk godt på sværdelen opnå samme resultat. Og det gør man simpelthen ved at pakke det ud dagen før man skal bruge det. Dup det tørt så godt man kan. Salt sværen. Sæt det ind i køleskabet. Ikke tildækket, altså bare som stegen er. Ja. Og så lad det stå der indtil dagen efter. Ja, fordi så trækker saltet faktisk væden ud, ikke? Lige præcis. Ja. Og der vil man få et rigtig, rigtig godt resultat hver gang. Ja. Men Søren, hvad vil du gøre ved den nu? Ja, altså, vi vil selvfølgelig give den noget salt. Det er også to ting, der ligesom hører sammen. Så vil vi give dem laurbær. Der er nogen, som gerne vil have det ned i Sverige. Jeg er faktisk stor tilhænger af at lægge det under stegen, fordi jeg synes, at det trækker op i kødet. Jeg synes rent faktisk tit, at man kan få en blandet oplevelse af, at det sidder i sværen, fordi det kan komme til at sidde fast i sværen, ja, og dermed bliver det bare en træls oplevelse. Ja. Man får en god smags nuance af, at det ligger under. Det vil sige, at du ligger faktisk i bunden? Jeg ligger under stegen, og så putter jeg faktisk kun salt på nu. Jeg putter heller ikke peber på. Nej. Og det gør jeg ikke, fordi at med den varme, vi i hvert fald giver en flæskesteg, når vi griller, der kan peberkornene simpelthen godt blive bitre, hvor de ikke smager godt. Ja. Så salt og laurbær, det er stort set det, vi giver. Vi har en anden, et lille trick, og det er normalt, så ser en flæskesteg jo sådan her ud. Altså den er ridset på tværs. Hvis det er sådan, man eksempelvis laver, nu skal vi lave den her i gasgrillen. Ja. Hvis man eksempelvis laver den i trækulsgrillen, ja, eller i fornoven på brænde, så er det faktisk en stor fordel at riste den her vej også, så man får små tern. Ja. Fordi de bliver meget hurtigere sprøget op, og dermed får man, hvad skal man sige, større vej til succes, sprød svær, og flere små stykker. Vi synes jo også, at det er rigtig dejligt, også der er mindre børn, at man ikke behøver at få sådan et stort stykke hver gang, men det er faktisk noget, de ikke behøver at bide over, eller risikere at få galt i halsen. Så det er egentlig det, vi gør. Laurbærbladet under, salt på toppen, og så er vi på vej til en super lækker flæskesteg. Men salten skal gnides godt ind, ikke? Præcis. Ja. Her der kan man sørge for, at der kommer noget af salten ned imellem nogle af sværene her. Salten er jo, som du selv sagde, med til at få væden til at forsvinde, og dermed få et bedre bud på sprød svær. Men du glider også resten af stegen ind? Eller der drysser du bare? Nej, altså det vi tager egentlig, som den er her. Ja. Som du kan se, så er der kommet et stort lag på toppen. Ja. Og det betyder egentlig, når vi skærer en skive, så er der rigelig salt på kødet. Ja. Så laurbærene under og salt på toppen, så er det egentlig sådan, det kommer til at foregå. Godt. Nu er stegen sat over, og igen her er det jo faktisk svært at sige, hvor lang tid den skal have. Ja. Der er det med grisekød, at
det faktisk kan tage 10 grader, når man hviler. Så min mor ville have lavet det til 72-73 grader, hvis man brugte stegetermometer. Vi laver det til cirka 62, mellem 62 og 65 grader, og så lader vi det simpelthen hvile bagefter. På den måde får man en betydeligt mere saftig steg med sprødsvær. Nu har stegen jo hygget sig herinde. Ja. Og den ser ud, som om den rigtig gerne vil ud nu. Ja. Og vi har fået den sprøde svær, ja, som ønsket. Ja. Lad os se, om ikke det er, som det skal være. Lyden er rigtig i hvert fald. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men vi kan vel godt sige en meget saftig kampsteg, ikke? Ja. Jamen, så er flæskestegen færdig, ja, og så er der ikke så meget andet tilbage end at sige velkommen. Tak, og lige måde.